Netop manden, der opsnapper en aflevering. Nørgaard. Og masser af plads til Szymanowski. Straffespark til Brøndby. Argentineren havde lige vist sit farlige ansigt i feltet, og nu bliver han væltet. Lasse Nielsen. Han ser lidt tvivlsom ud i Jan Christiansen. I umiddelbart ligner der ikke noget straffe her. Han forsøger selv at gå ind på kroppen af ham. Og han gør det lige akkurat. Mikkelsen har hænderne på, men Szymanowski skaffer første stik til Brøndby i den sjællandske duel. Ikke noget frispark. Szymanowski måske. Og Mikkelsen får ikke fat af 2-0 til Brøndby. Nej. Der ser ud til at være den frispark. Johansen stopper tilbage, mens Hassani stopper ud til fansene. Ja, Szymanowski, det er fremragende i Robert. Over for Bertold, får den ned på baglinjen, mållinjen som det jo hedder. Dribler bagud, sparker, og hvad sker der? Han halvklar. Nej, der er ikke noget. Han har ikke engang, han har ikke kontrol på bolden. Ja, bliver Brøndby klart snydt for et mål. Han halvklarer den. Spørgsmålet er, hvad der er galt med Sohore kritisk, hvis de skal have nogle angriber på skadeslisten. Det vil i to fald gøre det helt mere nødvendigt at få. Makino hurtigt klar. Hassani alene igen op! Og så får han sin scoring! Ferhan Hassani! Makedoneren afgør det for Brøndby 2-0 til gæsterne. Ja, det er en fremragende stikning. Først er Piri, og så Nørgaard. Og Hassani iskold foran mål. Den der dybdebold ned i. Bolden ned i en kanal, og løbet i en anden kanal. Det er svært for forsvaret at gardere sig imod. Og Hassani iskold foran kassen. 2-0.